Så skal vi helt over i hjørnet herovre. Christoffer Krav, Midtjyllands Medier. Jeg har et spørgsmål til Kåre Mølbak. Jeg har et brev her fra en borger, der spørger om aktindsigt i forhold til at en litteraturliste, hvor man har separeret og oprenset SARS-CoV-2, altså den virus, vi alle sammen nu er underlagt. Og svaret hedder, at Statens Serum Institut ikke konstaterer, at vi ikke er i besiddelse af de ønskede dokumenter. Jeg ved, spørgsmålet er også blevet sendt til til Sundhedsstyrelsen, og som også har svaret negativt, I har ikke noget bevis på den her SARS-CoV-2-virus. Hvordan forholder du dig til? Er der ikke nogen sygdom? Jo, naturligvis er der en sygdom, og jeg mener, det var jo tidligt, at denne her virus blev identificeret, og vi påviste den også, og vi er i stand til at dyrke den på vores laboratorium, så jeg forstår ikke rigtigt dit spørgsmål. Jeg forstår så ikke dit svar, fordi det er jo et svar fra Statens Serum Institut. I kan få brevet her til en borger, som jo selvfølgelig ikke er så offentligt, som det kunne være, men der står jo, at de ikke har nogen dokumentation for, at der er en virus, og der ikke er noget grundlag for nogen pandemi. Men og det må det samme som det må jeg gå tilbage og kigge på det svar. Ja, men jeg kunne spørge Søren Brostrøm om det samme, fordi at I har også svaret negativt på, at de har nogen dokumentation for, at der findes en virus, som hele den her pandemi. Og det giver jo ikke mening, at der står og tage sådan en op i næsen på os. Altså, det er jo absolut overhovedet ikke nogen tvivl om, at vi har en ny virus, som spreder sig blandt mennesker. Det er fuldstændig veldokumenteret, både i udenlandske laboratorier og i danske laboratorier. Hvor er den veldokumenteret? Og Statens Serum Institut gik jo meget tidligt ind og fik analysemetoderne til at påvise den her virus, og man helt genomsekventerer de forskellige SARS-CoV-2-virus, som ses i Danmark, og man kortlægger det her, man deler sin viden med det internationale samfund. Der er lavet en fuldstændig total kortlægning af sammenhængen mellem virus og sygdommen. Vi tester folk, der bliver indlagt på danske sygehuse for den her lidelse og for andre sygdomme. Så at komme her med nogle myter om, at vi ikke har bevist virus, eller vi ikke har set virus, eller virus ikke er årsag til sygdom, det har ingen steder hjemme. Jeg henholder mig til et svar fra Statens Serum. Det må vi tage ned i en korrespondance, det er for at sige, det giver ikke nogen mening i den større kontekst, der står og rive en mail i næsen på os. Det er vigtigt for Danmarks befolkning. Ja, det er vigtigt. Og Danmarks befolkning kan overhovedet ikke være i tvivl om, at den her virus er her, og vi har dokumenteret virus, og virus er overtaget til sygdom. Det er der absolut hævet over enhver tvivl. Godt. Tak for det spørgsmål. Du har blevet leveret et svar på det, og nu går vi videre til næste spørger, og det er dig. Kirstine Don Zetland. Jeg vil gerne spørge til, nu er der både blevet sagt, at usikkerheden er et grundvilkår, og at pionertiden er over. I forhold til danskernes mentale helbred, jeg tror måske det er til Søren Brostrøm, hvad har du af forventninger til det kommende halve år i forhold til danskernes mentale helbred og trækket på det? Rigtig godt spørgsmål. Altså, vi har været bekymret for den mentale sundhed og trivsel fra dag 1, da den her pandemi ramte verden og Danmark, fordi vi ved også fra andre tilsvarende kriser og smitsomme sygdomme, at der selvfølgelig sætter sig noget bekymring i befolkningen,